vi til have. Tager vi lige dem, der er hjemme. Ej, jeg er hjemme, hvis han er hjemme. Billy! Vi vil lige så godt filme noget. Den er bringet i gis. Vi vågnede, vi har fået kaffe. Ja. Og jeg tænker, hvad rammer vi i dag? Vi skal jo høre Lamin.